Hej YouTube. Vi skal spille noget Mario den her gang. Jeg ved, hvorfor jeg ikke kan se noget. Når jeg skal kunne se. Ellers skal vi blive bedre. Det er bedre. Så nu kan I se bedre, tror jeg. Så. Jeg spiller sammen med min lillesøster, det er min lillesøster, der er Luigi, og det er mig, der er Mario. Så. Er det ikke rigtigt, at det er dig, der er Luigi? Så. Så. Den der Crash Bandicoot, det var en fejl, den skulle rigtig have heddet Gameplay episode 1, står den navn bagpå, så det her bliver Gameplay episode 2. Nu er det ikke nyt spil. Men vi kommer til at kunne spille alt det for navn. Så er det? Ja. For du kommer til at skulle holde en lille pause, når vi skal uploade. Ja. Vi kommer nok til at spille på baner. Du skal hoppe. Ja. Du har jo det meget. Hvad hedder det? Nej, det er min tur. Sådan, jeg kan flyve. Kom. Kom, hop. Hvad er det, hop? Jeg kan ikke flyve. Kom. Jeg kan ikke flyve. Nej, jeg er flyvedragt. Prøv at hoppe. Nå, det må. Ja. Så. Ja. Jeg skal lige have det sådan nu. Alberte, hop op på spørgsmålstegnet. Kom. Alberte, du går den forkerte vej. No. Du skal op på spørgsmålstegnet herhen. Kom. Hop hen på den gule. Hop hen på den gule. Gå hen og tag flyver. Den skal du hoppe op. Så, kom. Jeg flyver, mand. Det gør du med at ryste. Så. Flyv. Alberte. Gør det noget, hvis der også kommer på i episode 3, Alberte. Så kommer du til at være med, det skal nok. Alberte, kom nu. Alberte, du må ikke gå, jeg kan ikke herned. Du kan ikke komme herned. Jeg flyver. Hej Mario! Au. Du skal hoppe op. Nå, det må du. Så. Vi kan godt tage en tilbage. Alberte? Men jeg ikke. Jo, vi vandt begge to. Men Alberte? Hvad? Næste gang kan du gøre det sådan noget, hvis du bare kigger på. Okay. Vi nåede hen til første bane. Nej, vi nåede hen til anden bane. Anden bane. Hvad? Går. Så. Jeg har 9 liv, Alberte, du har 2. Du har stadig flyver. Jeg er ikke. Hvorfor har du ikke flyver mere? Jeg døde. Eller jeg døde. Hvor er jeg henne? Nå, jeg kom til dig. Alberte, kom. På 1, så skyder du is, Alberte. På 1 skyder du med is. Ikke for mig. Jamen, Alberte, du må ikke trykke på A. Hvorfor? Fordi så hvis jeg dør, så taber vi. Det hele. Du må ikke trykke på A. A er forbudt. Jeg trykker på 2.
Du skal skyde på dem, Alberte. Jo. Det gør du på et-tallet. Nu kan jeg ikke komme forbi. Jeg kan ikke komme forbi. Ja. Hey, lad være med at hoppe på mig. Au, hvor det pokker. Og det. Hvad er det kom? Stop. Du behøver ikke holde den sådan der. Jeg kan ikke skyde. Nej, du har ikke is med, så du kan ikke skyde. Så jeg må hoppe over i stedet. Du kan ikke komme igennem. Hvorfor ikke? Jeg vil spørge mine Mario. Du ved ikke. Hvordan klarer det her. Du bliver nødt til at komme herop og hoppe. Hop. Hop. Så skal vi hoppe op. Du ødelægger dem, Alberte. Hvis du ødelægger den sidste, så kan vi ikke komme forbi. Hop. Ej, vel. Ah! Det er bare lidt. Alberte, du skal ikke gå. Du skal ikke gå. Hallo. Pakke. Kom. Hey. Au. Jo, vi kan nok godt nå det tilbage. Vi går igen. Jeg venter på dig. Jeg er gået forbi. Nej, du behøver ikke. Du behøver ikke. Nå. Jeg løber ikke, fordi jeg kommer med dig. Det var mig. Ja. Nu kan jeg prøve igen. Det kan vist godt nå igen. Jeg ved ikke helt, om vi kan nå en bane til. Vi prøver. Nej, vi kan ikke. Vi kan ikke nå en tilbage. Så vi ses, YouTube. Hej hej.